Til dagen sig venner. Med strålende lys, hun træder os nær, og lys i hjertet, hun tænder. Velkommen til vinternes skønneste fe. Det strålende budbringen, det liv, der var hyldt i frost og sne. Og det vil atter til sejr vinder. Hvor kommer du fra, Lysbringers familie? Hvem sendte dig også på jorden? At tale om sommer, lys og ild, mens mørket ruder på jorden. På Bethlehem kommer jeg, Gud, jeg bærer, for faderen Gud i de høje. Han ville ej lyset beholde for sig, han så jer charme og møge. Han så sig sin jord i kærlighed, han havde kun frelse for øje. Så sendte han lyset, og lyset han ned, som stjerne til Bethlehem høje.